Simon Vetter, du har været omkring førstehold i et stykke tid, og var også oppe at snuse til det i sidste sæson. Hvordan er det nu at være rigtig førsteholdsspiller? Jamen, det er jo selvfølgelig utroligt dejligt, og endelig at få lov til at være en fast del af førsteholdsgruppen. Det er noget, jeg har kæmpet med de sidste to år, hvor jeg sådan har været med ind omkring og snuse lidt til det, og har indtaget følt, at her kunne jeg indtaget godt være med, og nu vil jeg prøve at se, om jeg kan udvikle mig endnu mere, og se, om jeg kan blive en fast bestanddel af holdet. Er nogle af de lidt ældre spillere på holdet, du sådan kigger på og kan lære lidt af? Men selvfølgelig, en Thomas Dalgaard kan vel aldrig helt lade være med at se op til. Han er jo selvfølgelig Superliga-topscorer og har en helt speciel målnæs, så har man da klart et forbillede at se lidt op til. Så har vi også fået Jeppe Kurt i truppen, som er en utrolig fin fyr og kommer med nogle rutiner og ved, hvad det handler om. Så han er også en god person at støtte sig til. Hvad med de ambitioner og mål for den kommende sæson? Men selvfølgelig, nu er jeg lige blevet rykket op, så der skal lige lidt tilvænding til, men jeg håber da, jeg kan blive få nogle indhop og måske endda også nogle startpladser her i løbet af sæsonen. Det er i hvert fald det klare mål. Husk, I kan følge ham på Simon Vetter 1 ind på Instagram.